Godt, lad os gå videre. Og jeg går ud fra, at I stadig kan høre mig op på bagerste række. Fantastisk, der bliver nikket. Godt. Før pausen nåede vi at kigge på forskydningsbanen. En bjælke uden forskydningsarmering, vi så den her ret empiriske formel. Efter pausen her, der er to ting, vi skal gøre. Det ene er, vi skal lige høre, hvordan tager vi så forskydningsarmeringen i regning. Og jeg skal også sige til jer, hvis I er lidt mystificeret over, at der er en til mand rundt med et kamera, så er det fordi, vi også er ved at lave en reklamefilm om glæden ved at være bygningsingeniør på DTU. Og jeg har sagt til dem, de er meget velkomne til at komme over og fotografere mig og alle mine studerende. Det er alle sammen mennesker, der ser godt ud og stiller intelligente spørgsmål, hvis de spørger om noget. Og skulle der være noget, der smutter, så klarer vi det i redigeringen. Så I skal ikke lade jer forvirre af, at der løber en mand rundt med et ekstra kamera. Godt. Lad os kigge lidt på det her. Hvad gør vi? Ups. Hvad gør vi med en bjælke? Hvor vi har fået alle de her revner, og hvor vi konstaterer, at forskydningsbæven ikke er god nok. Ja, vi gør det sædvanligt. Vi lægger noget armering i, der binder trækzonen sammen med trykzonen. Og nu giver det mig en anledning til at sige noget om bøjlerne og armeringen her i toppen, fordi vi har regnet så meget på bøjning, hvor vi bare har taget højde for armeringen hernede. Og der er nogen, der har spurgt mig, den der armering i toppen, hvad bruger vi den til? Hvis vi ikke har ret meget brug for den, hvorfor lægger vi den så i? Og svaret er selvfølgelig også, vi lægger den ikke i, medmindre vi har brug for noget armering i toppen. Og der er det for eksempel fantastisk godt med bøjlerne, fordi de der stænger, de kunne sådan set lige hvile på nogle afstandsklodser, der ligger i bunden af støbeformen. Dem heroppe, jamen hvis man bare lægger dem, så ligger de frit i luften. Det kan man ikke støbe ud. Man er nødt til at have bundet eller svejst dem til et eller andet. For eksempel de her bøjler. Det andet er, at hvis vi bare har sådan nogle bøjler i her, altså hvis vi forestiller, at vi kun havde trækarmering, og vi havde bøjleren til at stridt op, jamen hvad sker der så, når vi støver betonen ud? Ja, der sker det, at bøjlerne, de ryger til højre og venstre. Vi ville ikke kunne holde de der bøjler på plads under udstøbningen, hvis ikke vi havde noget armering i toppen til at holde fast i den på. Men det er den ene ting. Den anden ting er, at hvis man løfter en bjælke, og man for eksempel løfter den på midten, eller får sat den fra sig på midten, så får vi et negativt moment. Vi får træk i oversiden. Bjælken knækker muligvis, medmindre vi har noget armering i toppen. Så det kan vi godt lide. Den sidste ting er selvfølgelig, at hvis vi udnytter styrken i bøjlerne, så er vi oppe på en flydekraft her. Vi er oppe på en flydekraft her. Det vil sige, at vi har noget, der hiver nedad her. Vi har noget, der hiver henad der. Den kraft, den skal rundt om det hjørne der. Og der vil en bøjle trykke utrolig hårdt på betonen. Måske for hårdt, så det revner. Derfor har vi en armeringsstang. Fordi så kan bøjlen rundt her, den kan støtte på den. Så har vi det træk, der kommer i den ene side af bøjlen, og det træk, der er i den vandrette side af bøjlen, det kan komme rundt om armeringsstangen her, hvile på armeringsstangen, og den fordeler det ud i betonen. Så det er sådan lidt med, det kan godt være, at vi ikke udnytter denne her trykarmering, eller transportarmering, eller montagearmering, ret meget i vores beregninger, men vi vil meget nødigt undvære den, hvis vi har bøjler. Omvendt, så ville vi meget nødigt lægge det i, hvis ikke vi havde bøjler, fordi det ville være tordende svært at støbe ud. Godt. Så er der sådan nogle bøjler der. Nu er I tegnet på lodret. Skal de altid stå lodret? Nej, vi kunne da godt lægge dem på skrå. Armering virker bedst, hvis det går på tværs af trækrevnerne. Meget naturligt. Fordi formålet med at have noget stål i, er, at det skal kunne spænde på tværs af revnerne. Altså på den her led, der kan betontrykkræfter sagtens komme ned. Men på tværs, der er vi nødt til at have armering.
Hvorfor lægger vi så ikke bøjler i, så de sidder på skrå? Det gør vi normalt ikke, fordi det er besværligt på en byggeplads. Det, der er nemmest, er at have de lodrette bøjler. Men kigger I på gamle konstruktioner eller i Danmark, eller kigger I på gamle konstruktioner overalt i verden, eller måske nye konstruktioner fra Indien og Kina, hvor arbejdslønnen er billig, og armeringsstålet stadigvæk er dyrt, jamen, så kan det godt være, at man lægger det i på skrå. Men altså, moderne produktion, så står I lodret. Og det gør de, fordi det kan godt være, at I bruger lidt mere stål, men selvom stål er dyrt, så plejer arbejdslønnen at være meget dyr. Godt. Jamen, hvordan regner vi så på det? Ja. Kan I huske, da vi kiggede på bøjning, der sagde vi, at vi kan nøjes med at have en trykzone for oven. Så kan vi nøjes med at have noget trækarmering for neden. Det skal give et moment, der svarer til det, vi har lagt på. Betonen skal være stærk nok. Armeringen skal være stærk nok. Og så får vi det til at virke. Det var det, vi kalder en nederværdig løsning. Det er en måde, hvor vi siger på, at sådan kan vi overføre kræfterne på. Og det kan vi også gøre med forskydningen, når vi har forskydningsarmering i. Så kunne vi for eksempel tage og sige, hvis vi havde, eller undskyld, når vi har det normalt armeret, hvis vi havde en bjælke her, jamen så kunne vi overføre forskydningskræfterne bare ved, at der var en trykbue her. Det vil faktisk sige, at det var kun det skraverede beton, vi behøvede at udnytte. Herude, der kommer så en reaktion ned. Den lodrette ryger i vederlag, den vandrette. Ja, hvis ikke vi har andet modhold, så kan vi fange den op med armeringen, trækarmeringen og hive den ind. Sådan kan vi godt bygge. Kan man lave sådan nogle buer? Ja, der var en norsk-svensk bro, der blev færdig i 2005. Svinesundbroen. Der er en trykbue på 250 meter. Der er så et godt, solidt svensk fjeld i den ene side, et godt, solidt norsk fjeld i den anden ende til at holde igen. Jeg synes, det er en smuk bro. Laver vi bjælker, jamen så har vi ikke modholdet, og derfor er vi nødt til at skabe det med noget armering. Og det fungerer sådan set meget godt. Der er bare det, der er grænser for, hvor flad denne her trykkraft kan komme ud. Det kan godt være, at det virker lidt sært, men det svarer lidt til, at man stiller sig op, og man har sine trykstrænger her, og så har vi en lod, og der kommer en trykkraft ned gennem de her skrå ben. Den lodrette del, det ryger ned i gulvet, som lodreaktion. Den vandrette, det skal tages af gulvet. Og man kan godt gå længere og længere frem, og tro mig, friktionskravet hernede vokser og vokser. Og jeg vil ikke gå videre, fordi der er en spand dernede. Der har grænser for, hvor underholdende vi skal lave undervisningen. Vi må sige sådan, vi er ikke meget for at lade den der trykstrænger hælde for meget. Vi siger, den hælder med en vinkel med vandret, og det giver en kotangens tese, som regel skal være under 2,5. Det tager vi lidt senere. Det vil sige, det her vinkel på trykstrænger er i orden, det her er i orden, men at komme helt herned, det vil ikke gå godt. Så hvad gør vi der? Hvad gør vi, hvis for eksempel har en bjælk sådan her? Hvor der altså er for langt ud, og vi har for eksempel sådan tre kræfter på der. Jamen den her, den kunne vi optage som to skrå trykstrænger, der kører ned. Trykstrænger, jamen tryk, det tager ud med betonen. Så kommer I herned. Jamen vi er ikke fremme ved vederlag endnu. Så skal det hives op. Trækkes op, det gør vi med armering. Og så kører ned skråt der. Tilsvarende ud til den anden side. På den måde kunne vi slæbe af med den kraft. Den her, den kan stå med en trykkraft, der kører ned her. Den vandrette del af den kan køre over her og være i ligevægt med det her. Vi har noget trækarmering, der holder det inde. I virkeligheden, det eneste, vi har brug for i det der af beton, det er det, der er skraveret. De sorte streger, det er armering. Resten af bjælken behøves vi ikke. I gamle dage, da beton var meget dyr, så ville man muligvis have nøjes med at støbe det ud, der er skraveret. Nu til dags, med de priser støbeformen har, så er det altså billigere at støbe det hele. Men vi har lov at ignorere dele af betonen, som vi ikke har lyst til at tage i regning.
Det er på den sikre side. Vi gjorde det i bøjning. Vi ignorerede den revnede trækzone. Det vil gøre igen her. Kan vi stille det her op på en hvilken som helst måde? Ja, det kan vi stort set. Altså, hvis vi stiller et system op, hvor vi viser, at vi har ligevægt mellem kræfterne og den måde, vi transporterer det rundt i bjælken på, og vi har ligevægt med vederlaget, og vi ser også betonen i trykstregeren, de lodrette bøjler og den lange skundermering. Hvis vi sikrer os, at de er stærke nok, så kan det bære. Kan man vælge flere forskellige modeller der? Svaret er ja. De vil alle sammen være på den sikre side. Det vi meget tit koncentrerer os om, det er at vise, at det kan bære. Og nu sagde jeg, at der var sådan et grov træk. Der var trykstregeren, der var bøjlerne, der var en langsgående armering, der skulle kunne bære. Så vi bliver nødt til lige at tjekke, hvad for skydningskraft kunne der optages af hver af de tre. Den virkelige bæren, det er så den mindste af dem. Godt. Hvordan gør vi det? Ja, vi kan jo starte med vores bøjler her. Vi kunne starte med at sige, jamen vi har en trykstrenger, der kører ned her. Der kører en eller anden kraft ned. Den skal hives op igen af nogle bøjler der. Afstanden fra toppen ned til fra centrum af den plastiske trykzone til centrum af trækarmen. Det er sæt. Det er det, vi kalder en indre momentarm. Kører vi ned under vinkel theta der, jamen hvor langt er det der stykke derfra og dertil? Det er sæt gange kotangens theta. Og hvis bøjlerne står med en afstand S imellem sig, ja, hvor mange er der så? Så er der over det der stykke sæt gange kotangens theta, det ved jeg med afstand mellem bøjlerne. Hvad kraft kan det hive op? Jamen det er forholdsvis nemt, fordi det er antallet af bøjler gange bøjlernes styrke, som er tværsnit gange flydespænding. Så har vi kørt lasten ned under en kotangens theta, der svarer til, at vi nåede at skære tre bøjler, jamen så har vi tre bøjler til at hive kraften op med. Den forskydningskraft, bøjleren kan optage, svarer til de tre. Det er det her. Så man siger, det lyder jo simpelt, håber jeg. Vi har lidt minimumskrav til bøjlerne. Fordi vi siger, altså, indtil betonen er revnet, så tager betonen og overfører den for skydende kraft. Når den så er revnet, så det der med at hive kraften op igen, det må tages af bøjlerne. De skal ikke være alt for svage. Den tager vi lidt senere. Umiddelbart, vi kan vælge det. Vi kan vælge den frit inden for rimelighedens grænse. Rimelighedens grænse tager vi lidt senere. Men i disse 5 minutter, så vælger vi den frit. Afstanden mellem bøjleren, jamen vi siger, at den skal ikke være større end denne her, til synes af det empiriske afstand. Det svarer nogenlunde til, at bøjlernes styrke over det der skrå snit skal være over 1/5 af betonens trækstyrke i alt. Men det er formuleret på den her måde. Det andet er meget logisk. Vi vil ikke have, at der er en skrå revne, der skal kunne ramme ned imellem to bøjler. For kommer der en revne ned mellem to bøjler, så nytter de ikke noget som helst. Og vi ved, at den første revne kommer under 45 grader. Og har vi vores bjælke over underside der. Vi har vores transport og vores trykarmering. Og vi har vores bøjler med en eller anden afstand. S. Og det der, det er D. Så kan vi sige, at den afstand mellem top og bund af armeringen, ja, hvis trykarmeringen sidder oppe i trykzonen, så ved vi godt, at afstanden fra centrum i trækarmering til centrum i trykarmering, det normalt er over 0,8-0,9 gange den effektive højde.
Så den der typisk over 0,8 til 0,9 gange d. Og det vil sige, hvis vi siger, at s skal være mindre end 0,75 gange d, så kan vi ikke få en skrå revne til at ramme ned imellem to bøjler. Det er, hvad der ligger i de to krav. Altså det første er, alle skrårevner skal ramme mindst en bøjle, og det andet er, at bøjlerne skal have en vis mindste styrke i forhold til betonens styrke. Godt. Se. Det er jo bøjlerne. Det er jo ikke det eneste, der kan svigte. Der er også trykstrængerne. Og der kan vi tage og se, ja, men hvad nu? Hvad nu, hvis vi kigger på et snit her? Hvad kan vi så få igennem her? Ja, vi kan få en kraft ned, en spænding ned der, som er sigma C. Bjælken har en bredde på B, og hvad er højden af snittet her? Det er Z. Så tog vi på tværs, så kan vi sige, det var så Z gange cosinus sinus derfra midten af og ned hertil. Det vil sige, den kraft, der kan køres ned på skrå, er nødt til at være trykspændingen gange bredden gange Z cosinus theta. Så har vi de kræfter, der kører ned på skrå her. Lodret komposent af det, så gange med sinus. Det er rent ligevægt. Nu mangler jeg stadigvæk at forklare det. Fordi hvis vi har sådan en trykkraft, der rammer ned på skrå her, så vil vi sige, kan vi ikke bare udnytte trykstyrken i den her trykstrænger? Det kunne vi måske godt, men når vi når derned, hvor trykstrængerne rammer armeringen, så er det lidt ligesom, hvis vi selv træder på en sten, så er der sådan nogle spændingskoncentrationer. Træder vi på en sten, så gør det ondt, og vi kommer måske til at bløde, rammer trykstrængerne ned på sådan en spændingskoncentration, jamen, så revner den og går den i stykker, før vi er nået op på trykstyrken. Derfor er vi nødt til at minimere det her lidt. Vi er nødt til at reducere det. Kan vi regne os til, hvor meget det skal minimeres? Ja, det kunne vi jo godt. Og der er rygter om, at det har man også gjort. Men det er exceptionelt svært. Det vi i stedet for har gjort, er, at vi har sagt, jamen vi har det der udtryk, vi har en eller anden faktor her, som vi skal bestemme. Og der har vi lavet masser af forsøg faktisk igen her på byg, og fundet ud af, hvis faktoren varierer på den her måde, så passer det meget godt. Så er det klart, at når vi er vidtaget nede i Europa, så siger de, ja, men det var få forsøg, I havde. Kunne vi ikke lave det lidt mere konservativt? Og der har man så valgt den der. Det vil sige, i stedet for at udnytte trykstyrken, så udnytter vi trykstyrken gange den her faktor, så bliver det lidt reduceret. Havde vi en trykstyrke på 40 megapascal, så bliver det 40 divideret med 200, tror vi fra den her, så bliver den 0,5. Så vil vi kun kunne udnytte den halve af trykstyrken. Det her er ikke nær så meget empiri, som det, jeg viser jer med den anden forskydningsformel. Det her er, hvad jeg vil kalde intelligent empiri. Fordi vi har stillet den simple og logiske model op, og så har vi accepteret, at der er et sted, der skal en faktor på. Og det bliver så på trykstyrken. Men vi har konsistent i vores beregningsformel, vi kan se, hvad der foregår. Nu har jeg sagt noget med sinus og cosinus. Sinus gange cosinus kan omregne til det her kotangens divideret med 1 plus kotangens theta i anden. Så kan vi sige, er det bedre at have det på den måde? Ja, det er bedre i det øjeblik, at vi siger, at vi kan vælge theta frit, men vi beskriver valget af theta som værende, at kotangens theta skal ligge mellem typisk 1 og 2,5. Når vi vælger kotangens theta, så kan vi lige så godt bruge den i formlerne. Det er sund fornuft. Og vi har en hang til sund fornuft i det her fag. Så nu har vi klaret bøjleren. Vi har klaret trykstrængeren. Hvad mangler vi så? Så mangler vi det med en langsgående armering. Fordi det er klart, at har vi sådan en trykstrænger, der kommer ned og rammer, lodret kraft kan ryge i vederlaget, langsgående kraft skal opfanges af
af armeringen, af den langsgående armering. Så en langsgående armering tager både bøjlen og den skrå del af trykstrengeren. Og igen, vi kunne lægge et snit her. Og som altid, vi har en trykkraft heroppe i den pladsdel trykzone. Vi har en trækkraft i armeringen. Vi har en skrå revne her. Vi har en helt bunke bøjler, der går på tværs. Trykstrengeren ender et stykke X ude. Vi har en eller anden belastning på oversiden. Jamen, hvordan finder ud af, hvad det kan klare? Vi kunne for eksempel lave et snit her. Der ved vi, hvad momentet er. Det er MAX. Vi kunne sige, hvad er det for en kraft, der skal føres ned her? Jamen, det er det, der svarer til forskydningskraften derude. Vi kan kigge på momentligevægt og tage momentet om det her punkt oppe i toppen. Det er forholdsvis simpelt at beregne. De fylder bare noget. Gør man det, så når vi frem til, at den kraft, vi har i trækarmeringen, F, glem det C, der står her, jamen det er kraften, vi har her. Og den må ikke være for stor. Og hvad er for stor? Jamen for stor er den spænding, vi kan have i trækarmeringen i det her punkt X fra vederlaget, gange med tværsnitsarealet. Og armeret beton er interessant. Det er klart, at spændingen kan jo aldrig overstige flydespændingen. Og vi vil kunne udnytte flydespændingen, hvis det snit, vi kigger på, er langt inde i bjælken. Men vi har jo den største forskydningskraft ude ved bjælkeenden, hvor bjælken måske kun hviler på et vederlag på i sidste 20 cm. Der er vi altså nødt til at undersøge, hvad sker der så lige ved kanten af vederlaget? Fordi det er der, vi har de største problemer med forankringen. Og hvad kraft kan vi have i sådan en armeringsstang, når vi er nået 20 cm ind? Ja, vi kan få det, som betonen kan overføre på de første 20 cm. Og det er lidt kompliceret at regne ud. Men heldigvis, som altid, vi har et nemt approach, og vi har et mere kompliceret. Det nemme er, at vi siger, at vi har lavet en hel bunke beregninger og forsøg, og der ved vi, at hvis vi har en armeringsstang, maks 32 mm, der er indstøbt i en beton af en eller anden kvalitet, lad os sige trykstykke 20, og armeringsstangen har en flydestyrke på 550 MPa, så skal betonen have fat i et stykke armeringsstangen, som er 56 gange diameteren. Hvad betyder det? Det betyder, at har vi de der armeringsstænger, som er 10 mm i diameter, så skal vi have fat i et stykke på 56 cm. Bjælken skal rave 56 cm ind over vederlag, for at vi kan udnytte den fulde flydestyrke der. Rager sådan nogle bjælker ofte 56 cm ind? Nej, det gør de sjældent. De rager et eller andet mindre ind. For eksempel LB aktuel, det er det, vi siger. LB aktuel, det er det stykke, der rager ind over vederlaget. Hvis de vil have det med baseforankringslængden, som var i det her tilfælde, de 56 gange diameteren, og vi gange med flydestyrken, så får vi et eller andet, der er meget mindre. Det er, hvad vi kan udnytte ved enden af bjælken. Der, hvor den er ravet LB aktuel ind over vederlaget. Det vil sige, når vi kigger på det, den påvirkning, den skrå trykstrenger giver den langsgående armering, så kan det ofte være et problem, fordi vi kan ikke udnytte den fulde flydestyrke. Kigger I i lærebogen, eller i Eurocert 2, så vil I se, at der er faktisk en del sider om, hvad man kan gøre for at forbedre forankringen, eller for at regne med bedre forankring end det her. Og der er en grund til, at I bruger så mange sider på det. Det er fordi, det er ofte et problem. Det er ikke noget, jeg har tænkt mig at dyrke ret meget i eksempler eller i kurset ellers. Vi nøjes med det der indtil videre.
Ja. Sidste ting er valget af kotangens theta. Nu har jeg jo frimodigt sagt, I kan vælge det frit inden for rimelighedens grænse. Og hvad er rimelighedens grænse? Det er, at kotangens theta må højst være lige med 2,5. Dog kun 2, hvis vi bruger afkortet armering. Nu er der nok ikke nogen af jer, der ved, hvad afkortet armering er. Men I ved godt, at hvis vi lægger en bjælke op, simpelt understøttet, så har vi et moment, der varierer parabolsk. Inden på midten af bjælken har vi brug for alt vores trækarmering. Ude ved enden har vi ikke brug for så meget. Så kunne man jo have taget ud af de her 3 stænger, og hvad det siger, den midterste skal kun gå et stykke af vejen. Så har vi sparet nogle kilo armering. Igen, gamle dage her i landet, Indien, Kina, steder hvor arbejdsløn er meget billig, der gør man det en gang imellem. Moderne dansk design på en dansk byggeplads, der vil man aldrig drømme om afkortet armering. Men som sagt, man kunne spare nogle gram eller nogle kilo en gang imellem. Hvis ikke man får andet at vide, så vil jeg sige, så regner vi med, at vi kan gå op til 2,5. Ned i den anden ende, hvis vi går nedad, jamen så kan vi gå ned til 1, hvis det er lodrette bøjler. Alfa er vinklen mellem bøjlerne og lodret. Hvis bøjlerne står lodret, så er alfa lige med 90, så er tangen til alfa halve lige med 1. Hvis det står under 45 grader, så er det tangens til halvdelen af 45 grader, og så er vi nede i, ja, noget under 1. Der er smuttet min, der er svigtet min hovedregning. Hva? Hvorfor vælger man, hvorfor siger man ikke bare nogle vinkler? Vil det ikke være lidt nemmere for os? Jo, men når vi så kigger på beregningerne, så er det sådan, at jo fladere du lægger den, jo større kotangens theta er, jo mere får du ud af bøjlerne. Jo fladere du lægger ned, jo større krav stiller du til betonen og en langsgående armering. Og det vil sige, når du skal vælge, så er der nogle tilfælde, hvor det er en vældig god idé at vælge 2,5. Fordi så lægger den længst ned, så får du meget ud af dine bøjler. Andre gange, så er du rigelig med bøjler, men du har et problem med forankringen. Så vælger du måske kotangens theta lige med 1. Det rigtige valg er det, der får det til at holde. Og nogle gange så gætter man måske på 2,5 og finder ud af, at det var så fint for bøjlerne, det var ikke så godt for resten. Det er sikkert, hvorfor siger man ikke 33 grader? Nå! Ja, tradition. Det er nemmere at forstå. Ja, noget af det her er skrevet af nogle folk, som har regnet. Sidde der tusindvis af folk og regne på hundredvis af bjælker, og de er jo blevet til, at jamen, det er kotangens theta, de stopper i beregningerne. Så sætter I begrænsning på kotangens theta. Der, hvad vil jeg sige, beregningsmæssigt, så er det nemmere at udtrykke sådan der, forståelsesmæssigt, så er fuldstændig ret. Det skulle have mere rigtigt at sige vinklerne. Ja. Så i sidst, så kunne vi sige, jamen skrå bøjler eller lodrette bøjler, jamen det var det, jeg sagde. Lodrette bøjler er markant det nemmeste. Skrå bøjler, eller det med at tage trækarmeringen, så bukke noget af det op, når vi kommer over til vederlaget. Ja, vi sparer nogle kilo armering. Steder, hvor arbejdslønnen er billig, kan man finde på at gøre det. Kommer I ud og kigger på gamle konstruktioner, skulle vi sige fra 1920-30 stykker her i landet, så kan I også godt komme ud for det. Men altså, ellers, så har vi altid lodret bøjler, fordi det er simplere og enklere, det hele bliver billigere af det. Ja, lidt spørgsmål her. Fordi, spørgsmål? Ah, ingen spørgsmål. Så går jeg til, at klokken er 14:15. Jeg har stadigvæk 3 kvarter, jeg har lov at snakke i. Der er 2 ting, jeg godt lige vil nå. Et eksempel, og så skal vi også lige tale lidt om gennemlogningen. Jeg tror, vi kaster os over et eksempel. Og
Vi kigger minsanden på det samme eksempel, som vi har regnet på sidst. Og fra toppen af ned til første lag armering, der var 25 mm. Mellem de to lag var der 110 mm, og nede i bunden var der 35 mm. Så var den 120 bred. Armeringsstængerne på langs, det er nogle Ø10'er. Bøjlerne. Jamen, der har vi lagt nogle Ø5 per 120 i, og hvis I spørger mig om, hvorfor jeg har valgt det, så siger jeg, at det er fordi, det er den bjælke derovre. De der belastninger, de ligger i tredjedelspunkterne, og jeg har nogle betonstyrker. Jeg ved fra sidst, at jeg havde regnet med en trykstyrke på 20. 20 divideret med 1,45, og det bliver lige med 13,8 meter pascal. Jeg går lidt hurtigt igennem det, fordi det har I fra sidst. Og regningsmæssigt flydestyrke, jamen jeg havde brugt en 550'er. Det ville være med 1,2, det gav en styrke på 458. Og hvis jeg skal regne på det her, så er jeg nødt til at vælge en kotangens theta. Og mit umiddelbare bud er, jeg har ingen anelse om, hvad der er det optimale. Men jeg kan prøve at tænke mig om. Beton er billigt. Armering er dyrt. De der bøjler, som er noget pilværk, de er meget dyre. Derfor har jeg en tendens til, at jeg altid gætter på en høj kotangens theta. Kotangens theta lige med 2,5, fordi jeg får mest ud af bøjlerne på den måde. Jeg ved godt, at jeg kan løbe ind i problemer med forankringen bagefter, men jeg skal starte et sted. Så jeg vælger kotangens theta lige med 2,5. Og hvis jeg nu lige skal prøve at gardere mig lidt, fordi I ved jo, en gang imellem, så er min tavleorden ikke helt, som den burde være. Men det jeg gør er, her kører vi hovedresultatet, nu kører jeg den op, så bruger jeg den nederst til at lave beregninger på, og når vi så når et vigtigt resultat, så ryger jeg det op på hovedtavlen. Godt. Og hvad kunne jeg tænke mig at starte med at regne på? Jeg tror, jeg vil starte med at regne på bøjlerne. Og hvad skal jeg bruge her? Jeg blev en pind af. Jeg skal bruge kotangens theta. Det var 2,5. Jeg skal bruge S. Det var 120. Bøjlerne styrke kender jeg. Det eneste, jeg ikke kender, er Z. Z var den indre momentarm fra centrum af trækarmering til centrum af trykzonen. Og der vil jeg være så fræk og slå op i mine beregninger fra sidst. Og der ved jeg, at Z er lige med D minus en halv Y, og det var lige med 135 minus en halv gange 65,4, det var lige med 107,4. Det tillader jeg mig bare at hugge fra sidste uges eksempel. Der er ingen grund til, at jeg skal bruge 5 minutter af jeres tid på at regne det igennem. Godt. Så nu kender jeg jo sådan set tingene. Jeg kan sige, det er D, W. W står for web, for de bøjler, der er i kroppen, og det er lige med ASW. Jamen se,
Jeg har så en bøjle her, og der har jeg en 5 mm bøjle per 120 mm. Jamen, prøv lige at kigge på den fra enden af. Jeg har en her til at hive op. Jeg har en her til at hive op. Så når jeg har en bøjle, så har jeg to gange bøjlearealet, fordi jeg har en bid hver side til at hive kraften fra trækkermængden af op i trykzonen. Så den var lige med ASW, og den bliver 2, der var 2 stænger, gange P, gange 5 halve i anden. De står med afstanden S, som var 120, og vi skal gange med kotangens theta, som var 2,5. Så skal vi gange med Z på 107,4. Og vi skal gange med FYD, som var 458. Og det regner vi ud, og vi får ca. 30.200 newton. Eller 30,2 kilonewton. Det er den kraft, vi kan tage med bøjlerne. Er det så forskydningsbanen af bjælken? Nej, det ved vi ikke nu. Vi skal lige tjekke den skrå trykstrenger, og vi skal tjekke den langsgående armering. Så lad os se, hvordan gør vi det. Jamen, vi kunne tage trykstrengerne og sige, hvad er det, vi skal bruge her? Vi skal bruge en kotangens theta, den kender vi. Vi skal bruge Z, den kender vi. Vi kender BV, vi kender FCD. Vi kender ikke effektivitetsfaktoren. Den må vi lige regne ud. Effektivitetsfaktoren, den var lige med 0,7 minus den karakteristiske trykstykke, som var 20. Det er med 200. Og det kan jeg godt klare med hovedregning. Det bliver 0,6. Nu kender jeg alt, hvad jeg skal bruge herover til at regne VRDC ud. RD, det er regningsmæssig bæreevne. C er concrete, det er trykstringeren. Og den var så lige med effektivitetsfaktoren på 0,6. Og så skal vi gange med FCD, som var 13,8. Så skal vi gange med bredden af bjælken, og den var, hvad står der? Der står 120. Og så skal vi gange med Z. Den havde vi jo derop, 107,4. Og så må jeg jo sådan set bare gange med den der brøk med kotangens theta, så det er 2,5 for kotangens theta for oven, og nedenunder der er 1 plus 2,5 i anden. Og lad os se. Jeg har fået det hele med, og det kan vi give os til at regne ud, og det bliver cirka 23.800 newton, eller 23,8 kilonewton. Ja. Så langt, så godt. Så mangler vi den sidst. Det er nemlig denne her med den langsgående armering. Hvad den kan tage. Og der er jeg nødt til lige at kigge på vederlaget. Og det var en af de ting, jeg var lidt sjusket med at få angivet.
Fordi vi tegner jo altid de simple understøtninger på den måde. Sandheden er, understøtninger ser aldrig sådan noget i virkelighedens verden. Det, der sker, er, at bjælken er understøttet på en eller anden måde. Typisk ligger den på en væg. Og i det her tilfælde ligger den 12,5 cm ind. Man kan sige, er det meget at regne med, at en bjælk kun ligger 12,5 cm ind på en væg? Nej, det er det ikke. Men hvis I har væggen stående der, og bjælken skal stå vinkelret på, så er det svært at få stoppet bjælken en halv eller en hel meter ind over væggen, fordi væggen er måske kun 15 cm tyk. Derfor har vi sagt, den ligger 12,5 cm ind. Og det gør den selvfølgelig i begge ender. Så kører vi lige den der op igen. Der. Fordi nu er jeg nødt til at regne ud, hvad spænding jeg kan udnytte i min trækarmering. Der kan jeg jo sige, at sigma S den er lige med flydespændingen gange. Flydespændingen gange vederlagsdybden på 125. Det er den aktuelle. Så skal jeg have fat i den der basisforankringslængde LB, og den er lige med armeringsdiameteren gange med flydestyrke 550, karakteristryksstyrke på 20. Den er altså lige med 56, den faktor, vi skal gange med. Så basisforankringslængden er 56 gange diameteren på 10. Og regner vi de der ting ud, så kan vi se, at vi i minsanden kun er i stand til at udnytte 102 megapascal. Og det er bestemt mindre end den regningsmæssige flydestyrke. Ja. Når det så er sagt, så er vi klar til at prøve at regne ud, hvad forskydningskraft vi kan tage, når det drejer sig om en langsgående. Og det var lige med 2 gange den maksimale spænding, og det er 102 megapascal. Og så skal vi gange med armeringen af den langsgående trækarmering. Der er 3 armeringsstænger. 3 pi, og de har diameter t. Halve, og vi skal så lige huske at dividere med kodinalens tese på 2,5. Og det bliver lige med 16.100 newton, eller 16,1 kilo newton. Nu har vi regnet ud med det valgte kotangens theta på 2,5. Så har vi regnet ud, hvad kan boileren klare? Dem har vi punktet op til, at de kunne klare 30,2 kN. Trykstringerne kan man i sanden kun tage 23,1. Og en langsgående armering, der kunne vi kun overføre 16,1 kN til. Det vil sige, forskydningsbæven i den her bjælke med den her beregning bliver 16,1 kN. Er det godt nok? Jamen, jeg vil sige sådan, at hvis man nu havde behov for en forskydningsstyrke på 10 kN, så er det godt nok. Vi har vist, at vi har mindst 16. Var kravet, at vi skulle bruge 20,
kilonewton, så er vi lidt mere på den. Fordi så er der ikke nok her. Hvad gør vi i sådan en situation, hvis vi vil have, at vi skulle bruge 20? Ja. Altså enten kunne vi lave en helt anden bjælk. Eller også, så gætter vi anderledes. Fordi, lad os lige prøve at se, hvor kotangens theta indgår. Kotangens theta indgik her. For bøjlerne tager vi højstringerne, så ligger kotangens theta her. Og tager vi den langsomgående armering, så ligger kotangens theta her. Hvis vi reducerer kotangens theta, så reducerer vi bæven, vi kan klare med bøjlerne, men vi øger bæven fra trykstringerne lidt. Vi øger bæven fra en langsgående armering meget. Så står I der, og skulle I have taget 20 kN per kvadratmeter. Og I har startet med at gætte kotangens theta lige med 2,5, fordi det plejer at være en god idé. Så I kan se, I fik det ikke til at bære. Jamen så gæt om. Gæt med en anden theta. En anden kotangens theta. Jeg kan sige, at hvis man nu havde valgt en kotangens theta på 2, så var det lige akkurat gået godt. Og havde man valgt en kotangens theta på 1,75, jamen så havde det stået rigtig godt. Hvis I laver beregningerne på jeres lommeregner, og I har plads til alle formlerne der, så er det forholdsvis simpelt, fordi så går man bare ind og sætter et andet kotangens theta-valg ind. Vi prøver lige at bytte om her. Jeg skal nok lade være med at tage beregningerne en gang til, men vi skal bare lige se på en effekt. Det vi havde haft, det var, at vi havde fået 30,2, hvis vi havde valgt kotangens theta lige med den. Trykstringeren, der havde vi fundet 23,8. Og langsgående, jamen der havde vi fundet 16,1. Og det vil sige, at den samlede bæreevne var 16,1 kilonewton. Hvis jeg nu havde valgt kotangens theta lige med 1,75, jamen så kunne jeg regne ud, at så får jeg selvfølgelig meget mindre ud af bøjlerne. Jeg ryger helt ned på 21,1 kilonewton. Der. Trykstringeren, der skulle det gerne stige noget, og det stiger til 29,1 kilonewton. Og for den langsgående, jamen der er jeg nået op på 23,0 kilonewton. Kigger jeg på det der, jamen så vil jeg få, at den samlede bæreevne var 21,1 kilonewton. Hvorfor en af de bæreevner er den rigtige? Men svaret er, de er begge to på den sikre side. Hvis I får den til at holde med det første bud, så er det fint, så er der ikke noget problem. Hvis I står og mangler noget, og I kan konstatere, at der var rigelig styrke i bøjlerne, det var det andet, der svigtede, jamen så kan I reducere kotangens theta. Hvis det stadigvæk ikke hjælper, så er vi nok derhenne af, og så skal vi til at kigge lidt på forankringen, fordi så kan vi påvirke, hvad spænding vi kan udnytte en langsgående armering, og det er interessant, fordi det påvirker, hvad vi kan, hvad for skydende kraft vi kan optage, når vi skal bekymre os om en langsgående armering. Der. Lidt spørgsmål? Ja. Så når vi vælger theta, så er det jo, så det er ikke noget
Ja. Det er det gode og det vidunderlige ved armeret beton, at når vi kører det her normalt armeret, så kan du i høj grad vælge, hvordan du vil overføre kræfterne. Ligesom du kan vælge, hvad for noget af det vil du tage i regning. Fordi hvis du vælger at ignorere noget af det, der bidrager tilbage, jamen det er på den sikre side. Og er det smart? Ja, hvis du stadig kan få det til at holde, så er det en god idé. Hvis du ikke kan få det til at holde, det skyldes, at du ignorerede for meget, så er det en skidt idé. Ligesådan vælger man en kotrinæs teta. Jamen, du vælger, hvad du er. Og så længe du holder inden for grænsen, så er det på den sikre side. Og jeg vil sige, sandet er, det er som regel bøjlerne en langsgående armering, der kommer til at betyde noget. Bøjlerne får du mest ud af ved kotrinæs teta lige med 2,5. Den langsgående får du mindst tryk på ved kotrinæs teta lige med 1. Og hverken du eller jeg kan ramme rigtigt i første hug. Så jeg vil sige, gæt på 2,5. Se om det går, og så reducere det. Jo, det kan man godt. Man kunne for eksempel, hvis du har et program, så kan du sige til dem, jamen, find lige den kotrinæs teta, der giver det højeste, ikke? Det er fuldstændig i orden. Nu var jeg bare lidt doven med eksemplet her. Jeg er ikke så meget for at iterere på tavlen. Ja. Ja. Ganske udmærket idé, ja. Lidt flere spørgsmål? Okay. Jeg skal nå. Så er jeg taget fag med at fortælle om forskydning. Jeg skal lige nå at fortælle jer om gennemlokning. 10-12 minutter. Vil I have en pause først og komme tilbage, eller tager vi det nu? Hvad? Ja. Okay. Du er nødt til at lægge dig på et valg. Fordi ellers så vil vi altså have 2,5 til bøjleren, det er fint for dem, og 1, det er godt for den lange skål. Det kan vi ikke. Vi er nødt til at sige konsistent i beregningsreglen. Ja. Vi kommer tilbage for den der med pause nu eller bagefter. Det lyder som om jeg gør som det passer mig. Uanset hvad jeg gør, så er der nogen der er tilfreds og nogen der er utilfreds. Bare rolig. Jeg lover jer, at det er simpelt. Og det er hurtigt. Gennemlokning. Altså, havde vi et forskydningsbrud i en bjælk, jamen så fik vi en revne, og vi fik måske den her bid, der gik af og gik op. Har vi en bred engelspændt plade, så vil vi også godt få det. Men vi kan godt have noget, hvor vi sætter en koncentreret kraft på. Og hvis den trykker hårdt nok, så ryger den igennem, så vi har et hul her. Det kan også godt gøres med beton. Det er det, vi kalder gennemlokning i en plade. Sætter vi et koncentreret last på, og den banker igennem, jamen, så får vi det her brud. De her brudlinjer. Det ligner utrolig meget i snit det, I har set i bjælker. Det eneste er bare, at den der brudflade går ikke bare ud til siden, den går ud til begge sider, så det er ligesom sådan, jamen det er et todimensionalt brud. Det er en kegle, vi får presset igennem. Og har man lavet sådan en forsøgsnittet igennem, jamen så minder det meget om, hvad vi ville have set i en bjælke. Bøjningsrevner her, og så nogle langsgående revner der, der leder frem til forskydningsbruddet. Men det der kan vi kun se, hvis vi har skåret pladen igennem. Kigger vi på det under belastningen, så vil vi se, at der havde vi sat lasten på oversiden. Der er tilsyneladende en revne, fordi den har presset det igennem. Undersiden vil vi kunne se masser af revner på, når vi kommer tæt på brudet. Det er forholdsvis sjældent, man laver forsøg. Men der var nogle folk, der lavede det for et par år siden, lavede sådan en stor betonplade, gjorde den vældig godt fast, og så pressede op igennem, og så vidt jeg kan se på teksten, så har jeg hugget det fra et tjekkisk tidsskrift. Grunden til, at jeg viser det, er fordi, at de har lavet et ordentligt foto af, hvordan ser brudet ud. I kan se, lasten er simpelthen masser op igennem, eller pladen er hævet ned over
Og er det her en type brud, vi kunne have? Ja, vi kunne godt have et brudæg, der er hvilet på nogle søjler, hvor det så ikke er stærkt nok og falder ned. Jamen, så ser det sådan her ud. Og i snit, jamen, der vil vi stadigvæk have fået de her skrårevner, hvis vi havde skåret igennem. Forekommer den slags? Ja, jeg har et par billeder her fra rigtige konstruktioner. Den første her, lavet af en kran på en lastbil. Det er utroligt, hvad man kan lave af ulykker med en kran bag på en lastbil, når man kommer kørende med ca. 100 km i timen. Og kranen rager for langt op. Den bankede lige igennem. Det her, det er fra Storebæltsbroen. Der var jo en østeuropæisk styrmand, der lykkedes at få banket styrehuset i en coaster op igennem bunden af broen. Man har ikke set de her fotos sådan lige frem i TV-avisen, fordi Storebæltsbroen er jo en bro, hvor brodrageren er hul. Man kører oven på toppen. Man kører normalt ikke inde i broen. Det der, det er bunden i broen. Og det der lys, I kan se der, det er altså, at man inden for broen af har kunne kigge direkte igennem. Det var ikke et stort problem. Det var bare at banke det løs af og støbe noget nyt. Og prøve at forklare broejeren, der var ikke nogen grund til, at folk ovenpå, der kørte op på vejen, de skulle sænke hastigheden. Men det kan gøres. Det kan ske. Når vi så har sådan et brud, jamen altså, så ser det sådan der ud. Og hvad var det? Når vi regner for skydning, så regner vi et eller andet med en effektiv højde og bredden af bjælken her. Men problemet med det her brud er jo, at det er en kegle, der kommer ud. Så bredden af brudet er det rundt om den søjle, der er ved at blive banket igennem. Så er det rundt her. Er det rundt om den her og her? Eller er det ude i kanten, der, hvor denne her kegle kommer ud? Og vi tager altså og siger, det er herude, vi regner ud, hvad bredden er. Det vil sige, har vi en rund søjle, så går vi 2 gange en effektiv diameter ud, så har vi en bredde, eller vi kalder det en kontrolperimeter. Et andet pænt ord for den bredde, vi nu bruger i beregningerne. Altid 2 gange effektiv højde ud, fordi vi siger, vi fordeler ud erfaringsmæssigt 2 ud og 1 op. Og så har vi altså det her, hvor vi siger, aha, det her det er ligesom den bredde, vi bruger. Vores effektive højde, det er den, den altid har været. Og tager vi så en betondæk. Der er ikke noget, hvor vi siger, der er ikke noget forskydningsarmering. Der ligger måske armering i top og bund. Jamen, så regner vi den her plastiske tag ud, som før lasten, det er jo en effektiv højde, divideret med bredden eller kontrolperimeteren. No problem. Tag max, hvad kan den være? Den kan være det her. Det er jo til at blive helt nostalgisk over. Det var jo det, jeg startede med at vise jer. Det var den empiriske formel. Vi kan også bruge den til plader. Sigma CP, det er forspændingen, hvis vi bruger den slags. Men ellers er det her helt som det var før. Eneste forskel er langsgående armeringsgrad. Det er nemt nok at tale om langsgående armering, når vi kigger på en bjælk. Der er kun armering i en retning. Men har vi nu en plade, jamen så ligger der armering i 2 retninger. Og hvad er så armeringsgraden der, hvis vi har lagt forskellige i 2 retninger? Ja, det finder vi ved at regne ud. Hvor meget ligger der på den ene led? Hvor meget ligger der på den anden led? Det giver 2 armeringsgrader. Og dem midler vi ved at gange dem sammen og tage kvadratroden af dem. Og så er det sådan set det samme. Plader. Normalt så har de en god bredde, så normalt bruger vi ikke bøjler i plader. Men vi kan godt gøre det. Vi gør det, hvis vi er nødt til det. Så har vi de her formler til at regne det ud med. Igen, de er noget empiriske. Men altså, værre er det ikke.
Godt. Hvad gør vi nu, hvis vi har en plade, og vi skulle gerne have let, skal vi sige, 100 tons over til bjælken, det er 1000 kN, det er sådan en dejlig rundt tal. Og vi finder ud af, at den her plade kan ikke bære det. Der er en risiko for gennemlokning. Der er en risiko for, at den koncentrerede last simpelthen får maset sig igennem pladen. Jamen, hvad vil man gøre i den situation? Man kunne vælge en stærkere plade, man kunne vælge en tykkere plade. Men hvis nu den her 30 cm plade, den kun kan bære 500 kN, og vi har brug for 1000, så har vi måske ikke lyst til at fordoble tykkelsen. Men der vil gøre det samme, som vi ville gøre, hvis der var et eller andet, der prøvede at mase sig igennem den her plade. Vi kunne forestille os, at vi havde et mellemlæg. Vi havde en del af pladen lige omkring søjlen, der var tykkere. Det vil sige, hvis det her det ikke er nok, jamen så laver vi pladen tykkere lige omkring søjlen. Fordi så har vi to mulige gennemlokninger. Vi har den, hvor den lokker igennem her. Jamen, der udnytter vi hele den her tykkelse. Kontrolparametrene er herude. Så vi er ikke kommet ret meget længere ud, end hvis pladen kun var gået hertil. Vi er kommet lidt længere ud. Kommet herud til. Det var det ene brud. Det andet brud, det er, hvis vi får søjlen plus den her fortykkelse mast igennem. Det vil sige, i den her situation, der tjekker vi begge brudfigurer. Men altså, det svarer perfekt til, at vi har en risiko for, at søjlen går igennem, og så lægger vi jo så en tykkere skive på her. Ligesom man også ville gøre, hvis der var et eller andet, der ryger og maser sig igennem en plade. Det nemmeste er, læg noget imellem. Har man altid sørget for, at de der ting er i orden? Nej, ikke altid. Og vi har haft et par eksempler. Der var for eksempel, da de byggede DR-byen, der har det været sådan en okay betonkonstruktionsperson, der har regnet på det. Vedkommende har kunne huske, at vi plejer at ignorere trækzonen i bøjning. Og nu beton vejer meget, så kunne vi måske i trækzonen vælge at lægge nogle runde kugler i, sådan nogle luftbobler. I kunne forestille, det svarede til, at vi havde lagt en hel bunk fodbold i. Vi har stadigvæk betonen tilbage op i trykzonen. Vi har stadigvæk armeringen nedenunder. Og de havde ikke regnet med, at de havde ret meget at bruge betonen i trækzonen til. Men man skal bruge den til at overføre forskydende kræfter. Så de stod i den situation, at de risikerede simpelthen, at den her søjle vil gå op igennem dækket. Jamen, hvad gør man så? Så sætter man en krave på her, sådan at enten skal der være gennemlokning igennem kraven og dækket. Det er så dobbelt, mere end dobbelt tykkelse. Eller også, så skal søjlen og kraven bankes igennem dækket. Større bredde, større kontrolparameter. Det var lidt pinligt, men det var ikke det eneste, de fik lavet galt der. Der var også visse steder, hvor de måtte erkende, at der skulle bare flere søjler ind. Der var faktisk også problemer med nedbøjningerne. Så var der en anden. Og nu er I jo ikke blevet ordentligt betonnørder endnu, så I har ikke helt lagt mærke til, tror jeg. Men I har set broen. Når I kører ind eller ud af Lyngbymotorvejen, så krydser I Turvejsbroen. Og det er en bro med et hus. Tværsnit. Og der er et tidspunkt, hvor Covi, som ikke har designet den, de insisterer, når de synes, at det lyder ærligt talt lidt sært, når de banker på bunden af den der hule betondrager. Og så undersøger de det, og så finder I ud af, at der er altså et gennemlokningsbrud på vej her. Hele den her overbygning er på vej ned. Man kan kun se det, når man bruger noget med ultralyd eller radar, eller bruger huller igennem, så kan man se, at inde i betonen er der altså begyndt at være skrårevner, som er sådan det sidste varsel, før tingene falder sammen. Og man kan jo godt forestille sig, at man havde ikke lige lyst til, at den der tuborvejsbro
med tung trafik på skulle styrte ned oven på Lyngby Motorvejen. Så hvad gør man? Hvad gør man? Fordi på den anden side, man vil jo heller nødig rive den ned. Det er heller ikke nemt. Jamen, hvad gør man så? Så borer man igennem her og sætter nogle dørene i. Det svarer til, at jeg her, hvis jeg fandt ud af, at der var for få af de der bøjler, så valgte jeg at bore ned gennem bjælken, sætte en bold i og spænde sammen. Så har jeg faktisk bagefter sat noget armering i, der kan virke til at optage forskydning. Det her er ikke kurs i forstærkninger, men da det er umanerligt svært at få foto af sådan nogle begyndende gennemlukningsbrud, så synes jeg godt lige, at jeg vil bringe den her på banen, for det er et sted, hvor I tit kommer forbi. Så når det er sommer, og solen skinner, når I kommer cyklen forbi, så stop lige der. Kig op og se, det er også rigtigt. Ham Per, han havde ret. Der sidder de bøjler i. Ja. Så altså, I kan se, det er forholdsvis simpelt med gennemlokningen. Det eneste er det der med, vi har lige en kontrolperimeter i stedet for en bredde. Og hvis det er uden forskydningsarmering, så er det samme som i bjælker. Hvis der er forskydningsarmering i, så skal vi over i den her model. Det er meget, meget sjældent, at man sætter bøjler i plader, fordi det er pisbesværligt, for at sige det på jævnt dansk. Og som regel er det ikke nødvendigt. Og de steder, hvor det er nødvendigt, der klarer man det som regel med sådan en ekstra tyk plade lige omkring søjlen. Ja. Ja, og som det er gået op for nogen, vi er færdige med forelæsningen.